Du skal nu forestille dig, at du har modtaget en ordrebekræftelse fra din leverandør, og nu er det selvfølgelig din opgave at tjekke op på den ordrebekræftelse, om det er det helt samme, som du har bestilt, da du lavede din købsrekvision. Er det det, så er det nu, at du skal lave den om til en købsordre. Så du går i indkøb, går i ordrebehandling, går i købsrekvisionen og finder den, der skal behandles, og det var den til Danfoss. Åbner den og klikker på Lav ordre. Den skriver så til mig, skal den ændres til en ordre, det siger vi ja til, og så skriver den også, at rekvisionen er ændret til en ordre. Godt, så lukkes det ned, og det der så sker, det er, at vores købsrekvision ligger nu som en købsordre under købsordre. Så vi går herind, åbner den, fordi nu skal vi have gjort den klar til, at når varerne kommer, så kan lageret behandle den videre. Så herinde skal vi frigive den. Derefter går vi i handlinger, og så laver vi en opret lagermodtagelse. Og det siger vi ja tak til, fordi så er den klar, og så er det, at vi lukker det her ned, for nu skal vi ud på lagersted. Dokumentet ikke bogført, det er fint nok. Er du sikker på at afslutte? Ja, vi afslutter.